Nej. Okay, i dag laver vi Kims All-In Challenge med pizzasmag og much chili smag. Og vi starter med pizzasmag. Vi starter med en ind i munden. Kom lad os. Det smager godt. Smager det godt, Lasse? Det smager ikke bedre end den der. Det skal vi have 2. Jeg ved godt, de er lidt store, men det smager ikke bedre end dem der, mand. Lidt med smag. Det smager ikke bedre. Jeg tror ikke, det kommer til at smage bedre end chili. Så er I klar til 3. Det synes det? Bare tage 3 små. 3 små. Okay. Små kaniner og en strus. Lasse, du fylder helt klart. Okay. Er vi klar? 3, 2, 1. Nå, det smager godt. Er du færdig? Ja. Okay. Tid til much chili challenge. Starter med 1, og vi tæller ned, Lasse. Er du klar? Nej, Lasse. 3, 2, 1, og nu. Man sveder, ikke? Jo. Nej. Den var stærk, den der. Nej. Du får eddermame nogle heldige nogen. Det er varmt. Nej, det er dejligt. Er vi klar til 2? Og husk at vent på, at vi har taget ned. 3, 2, 1, og nu. Nej. Hvor stærkt. Du skal lave 3, så tager jeg nogle store nu. Hvor stærkt. Smager godt. Min tunge. Det er lava. Jeg skal lige have noget at drikke. Den smager godt, mand. Det smager godt. Det er godt. Ja, jeg elsker noget, der er stærkt, så jeg får også nogle heldige nu. Nå, jeg er tilbage. Det var bedre. Vi er klar til 3. 1. 2. For helvede, min mund brænder det her. Nej, Lasse. 3, 2, 1, og nu. Yeah! Ja. Smager godt. Smager godt, Kasper.
gøre. Og altså så, du klipser. Det der skulle du også spise. Så, du skal også spise det der rødbede. Smager det godt? Smager det godt? Nej. Jo, jeg prøver med min jul. Er du ved at være færdig? Det smager faktisk godt. Nå, det var alt for den gang. Måske laver vi mere. Tak for det. Det var Kims All In Challenge. Hej. Hej.